C-lyden interaktiv åbnes ved hjælp af Unilogin. Programmet kan benyttes både ved klasseundervisning, gruppearbejde eller når elever skal øve selvstændigt. Programmet kan f.eks. benyttes ved den første gennemgang af alfabetet. Bogstavet D aktiveres og trækkes op på tavlen. Vi kan høre bogstavets primære lyd ved at prikke på kortet. D har en lille sky på forsiden, som fortæller, at den har 3 lyde. Kortet kan vendes, og nu kan vi høre alle D's lyde. Når eleverne har lært f.eks. både D, I og N, kan vi prøve at udtale lydene og finde frem til udtalen. Når vi bruger de samme bogstaver i et nyt ord, kan vi også finde frem til de rette lyde. Dette ord er ikke lydret, så vi må vende I og D om for at finde de rette lyde. I menuen til venstre kan man åbne for flere funktioner. Vi får en ren tavle ved at prikke på Ryd alt. Man kan vælge skrivehuset, hvor eleven kan øve sig i at skrive de små bogstaver. Man kan klikke på bogstavet D. Bogstavet bor i stueetagen og loftet. Startprikken sidder her. Bogstavet U bor i stueetagen. I menuen vælger jeg nu at benytte den blå blyant, som kan skrive i skrivehuset. Nu kan eleven øve sig på at skrive du med fingeren eller med smartboardpennen. Der kan slettes ved hjælp af det blå viskelæder. Hvis der dobbeltklikkes på viskelæderet, slettes ordet fra bogstavhuset. Man kan skifte bogstavkortene, så de vises med de store bogstaver. Man kan bede om at mixe alfabetet, og nu kan øvelsen for eleven gå ud på at skrive de små bogstaver i samme rækkefølge. Bogstavhuset fjernes igen ved at klikke en gang til på bogstavhuset i menuen. Vi vælger igen bogstavkortene med de små bogstaver og i alfabetisk rækkefølge. Lad os forestille os, at klassen arbejder med ordene se mig. Ordet se er lydret, så bogstavkortene behøves ikke at blive vendt. Men ordet mig er ikke lydret. Når lydene ikke kan bruges, prøver vi med dobbeltkort. Bogstaverne I og G forekommer på dobbeltkortet her. Når man trækker i dobbeltkortet, kan det dække enkeltkortene I og G. Dobbeltkortets lyd er I, og den kan fremkomme på 3 ulogiske måder. Derfor er alle 3 stavemåder vist på kortets forside. På bagsiden er der en lille huskesætning. Jeg viser nej til dig. Nu kan vi også få den rigtige lyd frem til ordet mig. Bemærk, at når dobbeltkortet lægges oven på enkeltkort, så er der ikke skyer. Det betyder, at antallet af udtalemuligheder bliver færre. Man kan rydde alting væk i en fart ved at benytte menuknappen Ryd alt. Hvis klassen benytter håndfonemer i forbindelse med bogstavindlæringen, kan man i menuen se, hvilke håndfonemer jeg benytter i min klasse. Klik på et bogstav og derefter på en illustration. Elever har ofte stor støtte i, at der hører en bevægelse sammen med en lyd. Når eleven er gået i stå ved et ord, kan andre hjælpe ved blot at vise et håndfonem. Man fjerner håndfonemernes program ved at klikke på det røde kryds. C-lydens interaktive program anbefales sammen med de fysiske bogstavkort fra basispakken.